dit liv gå helt i fisk, så tag fri en uge. Sig farvel til bord og disk og den lumre stue. Smid det over bord, vi starter på en frisk. Der ud og fange lykken, tør med ud og fisk. Træk en gammel sweater på og lad bare skægget stå. Det er en god idé at starte på en frisk. Sæt maden på krogen og tag med ud og fisk. Penge ud til bil og skat, penge, penge, penge. Nye kjoler, pels og hat, julen var længe. Prøv at glemme det, prøv at starte på en frisk. Der er ud og fange lykken, tag med ud og fisk. Træk en gammel sweater på og lad bare skægget stå. Det er en god idé at starte på en frisk. Sæt maden på krogen og tag med ud og fisk. Er man en forelsket en, danser man poser. Men hvis der så spændes ben, siger man grimme gloser. Gør det ikke, prøv at starte på en frisk. Der er ud og fange lykken, tag med ud og fisk. Træk en gammel sweater på og lad bare skægget stå. Det er en god idé at starte på en frisk. Sæt maden på krogen og tag med ud og fisk. Tak for rigtig godt fiskeri. Jeg kan ikke gøre noget ved vejret. Det kan Chris heller ikke. Vi beklager, at der ikke var flere fisk, men ja, vi har overvejet at spørge. Og så kommer vi jo til det her. Alle har ventet på den længste fisk. Blev 86 cm til Peter Larsen. Hvor er Peter Larsen? Ja. Du har aldrig været heroppe før. Der er frit valg. Du bestemmer selv. Ja. Så er det hele. Og du kommer desværre til at lide under, at vi lige skal have et billede. Ja. Formanden. Ja. Jeg skal lov at tage et billede. Tillykke. Tak. Og så er der jo ikke en, der har fået en enkelt fisk, men der er en, der er blevet tænderne sammen og fik to. Og vi vil gerne have Christian Storm heroppe, der til sammen fik 114 cm. Og du vælger selv. Næstlængst fisk. Der var to, der fik hver en fisk på 77 cm. Og vi har trukket lod forstået på den måde, der er præmie til begge to. Men Hector, du får lov at gå op først. 77 cm. Tillykke. Tak for Hector. Så vil vi gerne se Mads Petersen heroppe. Der er frit valg. Ikke så meget afstand. Ja. Tak. Der blev ikke indvejet nogen over. Vi tager den med til næste gang. Jeg tror ikke rigtigt, der er nogen, der satser på de Arborg. Hvis det bliver en Arborg-kop. Ja, 6 minutter, ja. Vi arrangerer på Naturens Dag
tror nok, det hedder anden weekend i september. Der vil der være frit fiskeri herinde. Håber vi på. Takket være Københavns Kommune. Og vi vil igen lave et arrangement i maj næste år. Tak for i dag. Selv tak.